Champions League-kampe, Manchester United mod Olympiakos. Måske en af de kampe, der er mest spænding om udfaldet, i hvert fald, når du går videre, Mikkel. Hvis du havde 100 kroner, hvad vil du så spille på i kampen? Jeg vil spille på en United-sejr, som er stor nok til at gå videre. Så en United-sejr med mere end et par mål. Jeg synes, de har kvaliteten til det, og jeg tror, de kommer til at gøre det. Per? Jeg spiller bare på, at United de går videre. Du spiller på, at United videre. Så er ikke så meget tilbage for mig, men jeg tror faktisk ikke, det lykkes for grækerne at score. Om de så holder United for at score to mål eller tre, det må vi så se. Men altså, jeg tror ikke på nogen græske scoringer i Manchester.